I Christian Ingemannsson Company blander vi dans, cirkus og visuel scenekunst. Og vi arbejder tit med store scenografiske konstruktioner. I samarbejde ved Pavillon K har vi mulighed for at spille vores forestillinger her hjemme i kommunen, før vi tager afsted på turné i Danmark og til udlandet. I Pavillon K får jeg et inspirerende fællesskab, og det er uvurderligt. Og jeg vil lave scenekunst og færre kunstneriske projekter. Det engagerer sig her, lokalt, og til alle aldersgrupper. Vi har udarbejdet en helt unik model for Vordingborg Egnsteater. En model, som bringer scenekunsten ud i hele vores kommune, som samarbejder med nogle af de fantastiske scenekunstnere, der bor her nede i vores kommune til dagligt, arbejder i Pavillon K, og som bringer et varieret udbud af scenekunst til alle borgerne hernede. Institute of Interconnected Realities er et kunstnerisk kollektiv orienteret omkring dans og koreografi. Lige nu er vi meget optaget af sted og hvilken indflydelse et givet sted har på vores tænkning og vores forestillingsevne. Sammen med Pavillon K og Jonathan Boniti, som er associeret kunstner i IIR og også bosat på Møn, har vi ambitioner om at producere og skabe værker på Møn, som både er lokalt forankret og har en international relevans. I samarbejde med Pavillon K har vi skabt en scenekunstskole og Flash Festivalen med partnere fra hele regionen. Vi drømmer om, at Pavillon K kan blive et knudepunkt for scenekunsten her i regionen. Med Pavillon K-modellen er det jo ikke bare de professionelle scenekunstnere, der får lov til at vokse. Det er faktisk vækslaget fremtidens scenekunstnere, som får plads her i vores professionelle rammer. Jeg har været en del af det nuværende Egnsteater i 19 år. Jeg skaber sanselige, inddragende forestillinger med fokus på det nære. I Pavillon K, der vil jeg arbejde for, at Vordingborg Kommune kendetegnes ved sin kreative og kunstneriske ånd, og for at alle børn og unge vil møde scenekunsten mange gange i løbet af deres skoletid. Godt nytår! Jeg hedder Paolo Nani. Jeg bor i Vordingborg. Jeg har boet her i 33 år siden 1990. Jeg turnerer rundt i verden med mine forestillinger, fordi jeg er en skuespiller. Det vil være fantastisk at skabe en form for skole her, hvor jeg kan regelmæssigt undervise de samme folk og følge dem gennem et stykke tid. Det vil være super fantastisk. Jeg laver humoristiske og filosofiske forestillinger for børn og voksne. Og jeg vil rigtig gerne lave nogle events, teater-events, hvor vi inddrager de lokale her fra området, og hvor vi både har nogle historiske perspektiver fra området, kunne man inddrage, og også den personlige historie fra de lokale, som bor her. Jeg tror, vi kan rigtig meget sammen. Jeg glæder mig meget til at komme i gang med det ene. Og revy. Revy. Vi skal lave revy. Skal du lave en revy? Ja, det skal vi. Jens. Det kommer da godt. Det er en skide god idé. Ja. Den her. Banker du på? Det ved jeg ikke. Banker du ikke på? Skal der komme nogen? Det ved jeg ikke. Venter du på nogen? Nej,